Det her er en Minecraft-verden, hvor der ikke er andet end havet. Kan jeg overleve i en verden, hvor der ikke er land, ingen træer og ingen dyr? Det eneste der er en masse vand og alt hvad der gemmer sig under vandet. Og nu skal vi i gang med det her episke, crazy, vilde Minecraft-eventyr, som ingen har ventet på. Ja, som I kan fornemme på den her måske lidt for dramatiske intro, så er vi altså placeret herude midt på havet. Og heldigvis så er vi spawnet på sådan en her lille hyggelig sandø herude på havet, så jeg ikke skal totalt overspamme min mellemrumsknap. Det her tastatur her, det er altså ikke det dyreste tastatur, vel? Så jeg ved ikke, hvor meget det kan holde til, at man bliver ved med at trykke på den mellemrumsknap. Og det skal lige siges, altså jeg har ikke snydt. Jeg har bare gået ind på Minecraft, ikke også? Og så har jeg trykket opret en biome kun med ocean. Og så er vi bare spawnet her på den her sandø her. Og jeg kan allerede spotte sådan en lille båd, der ligger ude i havet derhenne. Det her spot her. Det er et rigtig godt spawn. Vi hopper i hvert fald ud på den her båd her nu, fordi det er det første, vi skal. Vi skal have skaffet noget træ. Og jeg ved godt, du sidder og tænker, Morten, du kommer aldrig nogensinde til at kunne overleve her. Altså, det er Morten, vi snakker om. Jeg kan godt forstå, hvis du sidder der og tænker, det her, det bliver sgu ikke godt. Det bliver elendigt. Ej, prøv at se de der blæksprutter der. Det er mine nye venner. Det eneste træ, vi faktisk kan finde her i den her verden, det er jo ved de her både her. Er det ikke noget med, at man kan trække vejret, hvis man gør et eller andet smart med dem her? Nej. Jo, der er noget med døren. Det er en dør, man skal stille sig hen i. Sådan her. Prøv at se her. Oj, prøv lige at se. Så står vi her under vandet, ikke også? Og trækker vejret, fordi der er en dør. Nå, en empty map. Hvad skal jeg bruge det her til? Der er fjer. Nej, hvor var det en ligegyldig kiste, der lå her. Så kan vi også lige hakke det her træ her. Det er det eneste træ, vi overhovedet kan få i det her ocean. Og hvis jeg er mega irriterende i dag, venner, så vil jeg gerne lige sige sorry. Det første, jeg gjorde, da jeg vågnede op, det var at drikke en energidrik. Jeg kan ikke klare energidrik. Jeg bliver sådan alt for hype. Den her dør her, den skal vi altså også have med, fordi den er vores guide til at trække vejret under vand. Der er altså heldigvis virkelig meget træ på den her båd her. Nå, lige nu der bruger vi altså bare alt vores tid på at hakke det her træ. Jeg ved godt, det er der ingen content i overhovedet. Det er faktisk vildt kedeligt, men og jeg kan allerede spotte en båd, der ligger derhen også. Og der svømmer jeg altså lige hen nu. Vi skal faktisk også lige sørge for at få noget mad. Og jeg fik lige øje på nogle fisk, der svømmer helt uskyldigt hernede. Hej med jer. Ja! Nå, dræb jeg ikke nogen, eller? De er allerede væk fra mig. Nå, det gik ikke så godt med at dræbe de her fisk. De er bare svømmet væk. Okay, solen er altså ved at gå ned nu. Vi skal altså lige have tænkt os rimelig godt og grundigt om snart. Må ikke, der er nogle tools hernede, vi kan bruge til noget. Kom nu her, kiste. Kom nu, lad mig komme ind. Nej, lad mig komme ind. Det er lige med at ramme det her lille spot ved døren, ikke? Skal vi heldige at finde noget form for mad et eller andet sted hernede? Okay, jeg tror planen er, at vi bare svømmer hen til den der lille bouncy. Det eneste land, jeg kan se i 400 millioner sømil. Men det er meget cool, at der er noget obsidian der. Der er sgu da en kiste. Morten, du har et skarpt øje i dag. Okay. Oh my god. Jeg skal altså lige have den her på Golden Chestplate. Sindssygt. Vi skal altså lige have noget kul. Yes, ja tak. Og noget sten tak. Okay, og skynd os op. Kom nu. Okay, wow. Okay, jeg tænker, vi bare hopper op på den her bouncy ø her. Og så bosætter vi os her. Lige skynder os at bygge et eller andet skodhjem. Det vil være vildt klogt at gøre lige nu. I skal ikke tænke, at nu er jeg i gang med at bygge et kæmpe fedt hus, vel? Fordi at lige nu er det bare rent survival. Jeg bygger bare lige for at overleve. Man kan faktisk bygge sådan en hyggelig lille veranda herude. Så synes jeg, der skal være vinduer her. Vi skal altså have okay, kom ikke til. Venlig. Der er et lejebål! Der er et lejebål! Ej, jeg skal passe på. Jeg skal seriøst passe på. Okay, vi skal seriøst have en crafting table. Det er et must have i Minecraft Survival. Vi kan sgu da lave en iron ingot. Vi skal have en fiskestang, tror jeg. Vi skal seriøst have en fiskestang. Ellers så skal vi dræbe de der fisk der. Man kan også... de svømmer bare så hurtigt. Seriøst, de der fisk, de er lynhurtige. Kom nu, bare lidt mad. Bare lidt, kom nu, bare lige lidt mad. Kom nu. Ja. Hvorfor gav den ikke noget mad? Okay, det var spild af tid og arbejdskraft. Jeg ved, du prøver bare at spille smart. Du gør. Kan jeg ikke lige få lov til at bare æde det her? Vi tager lige vores dør med og laver det her super seje trække vejr træk. Se her. Vi kan sagtens sætte en dør her og trække vejret, ikke? Se, så løber vi bare lige herind. Og så kan vi stå herinde og trække vejret og bare mine. Er det overhovedet iron, det der? Eller er det... Hvorfor fik jeg ikke noget? What is happening? Er vi ikke enige om det iron? Det er bare ikke... Er det... Det er sgu da iron, det der, er det ikke? Hvorfor får jeg det ikke, når jeg hakker det? Nå, det var lidt irriterende, at det ikke var iron. Jeg kan ikke se, hvad det så er. Nå, så hakker vi noget kul. Så kan vi også lave nogle fakler, og så kan vi sørge for, at der ikke spawner... Vent, vi vil jo egentlig gerne have, at der spawner monster på vores ø. Det er en ting, jeg aldrig havde troet, jeg skulle sige. Men det vil vi jo faktisk gerne. Vi vil jo gerne have, at der spawner monster. Så vi kan udnytte de der edderkopper og sådan noget. Hey, vi kan trække vejret her. Hvor dejligt! Er det iron?
Det er heller ikke... Hvad fanden? Hvorfor er det, jeg ikke kan... Er vi ikke enige om, det er iron, det der? Er det fordi, at jeg ikke kan hakke iron med guld? Er det en eller anden ny mærkelig form for update, der er virkelig irrelevant og underlig? Nu prøver vi lige. Hvad? Så det er på grund af, jeg kan ikke hakke det med guld, eller hvad? Det forstår jeg ikke. Kan jeg ikke hakke iron med guld? Nå, skal vi ikke lige have lidt mere kul med, nu når vi ligesom er hernede? Lidt mere iron, bla bla bla. Så hopper vi lige her. Okay, vi tager lige lidt mere sten med, fordi at, igen, man kan aldrig få nok af sten. Okay, nu virker vores pickaxe. Ikke pickaxe. Okay, og i mellemtiden, så er det altså blevet dag. Det er virkelig dejligt. Jeg hader, når det er nat. Hvordan har jeg fået fat i obsidian? Det giver ingen mening i min lille hoved. Oh my god. Nå, det er bare Minecraft, når det er bedst. Vi laver altså lige noget, nogle vinduer her. Se, nu begynder jeg at blive sulten i virkeligheden. Nu skal jeg så lige have nogle nødder. Mm. Så er vores glas også ved at være færdig. Så bliver der altså placeret noget glas her. Bum, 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 bum. Så, det er sgu da meget hyggeligt, hva'? Jeg skal ud og finde nogle både nu. Er vi ikke enige om, at der også er en båd herhenne? Egentlig. Er vi ikke enige om, der er et eller andet her? Er vi ikke enige om, der er et eller andet her? Der er sgu da noget her. Jeg har fået øje på en kiste. Lige ej, var det ligegyldigt. Kom så. Hurtigt ind. Ind og kig i kisten. Wow, der ligger gulerødder. Vi kan lave en gulerød farm. Ej, har vi mere? Der er en. No, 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 no way. No, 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 no way. Der skulle også noget herhenne, er der ikke det? Okay, vi skal bare, lad mig lige se, hvilken vej svømmer vi. Vores hus, det ligger mod nord, okay? Og nu går vi mod syd. Godt, vi laver lige en båd. Sygt dumt af mig, jeg ikke har lavet en båd før nu. Altså, hvordan har jeg overhovedet kunne overleve? Hov, vi skal hen til den der nederportal. Der er 100% en kiste her. Ja, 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 det er der. Der er en kiste. Så er det bare nej. Wow, man skal passe på det der lava der. Og obsidian. Og guld, halløj. Og guld. Halli, halløj. Så er Morten her. Wow, bang. Ned, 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 ned. Det er det jo nærmest. Hvad er det her? Jeg ved det ikke. Bare tag alt. Okay, vi skal ind i her. Sådan der. Shit, mand, der ligger... Altså, det er jo vanvittigt, det her. Man får jo bare alt foræret her i det her Ocean-spil. Er det en diamond? Vi skal snart tilbage i vores keys med alt det her. Æblemand, kom ind for æblemand. Har du nogle æbler med til kaj i dag? Der er endnu et skib der. Okay, vi kan lige hoppe derned, fordi nu er vi der alligevel. Vi hopper lige derned. Flere papirer. Jeg håber seriøst, man kan bruge det der fjer til noget. Nu har jeg samlet sygt meget ind. Er det ind? Træk vejret. Og bum. Ned, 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 ned. Nej, så rammer jeg ikke. Ej, mere obsidian iron ingot. Hold nu kaj, hvor har vi meget iron nu. Jeg tror bare, vi prøver at svømme hjem af nu. Stop lige en halv. Morten har fundet obsidian. Så ligger der søst. Okay, der er vandmeloner søst. Der er så mange ting, jeg gerne vil have. Åh oh, nej, nu dør jeg. Jeg dør nu, jeg dør nu, jeg dør. Vandmeloner! Fjer. Iron ingot. Flint. Juhu! Det kan være, altså jeg, det er lidt irriterende, at selvfølgelig kun var 3 obsidian. Er vi ikke enige om, det er 12, man skal bruge for at lave en portal? Eller kan man bruge 11? Hey, jeg har fundet mit hus! Nå, hvor skal vi have vores havn henne? Jeg tror, vores havn, ikke? Og den skal være lige her. Guld, guld og guld. Vi laver lige noget guld. Vi laver lige noget stenguld. Vi skal sgu da også lige have lavet noget tag. Det er sgu da vildt meget rigtigt. Det er vildt flot træ. Det er det, jeg mener. Vildt flot. Man kunne altid udvide huset, faktisk. Man kunne altid lave en overetage eller et eller andet fis, ikke? Det her, det er faktisk virkelig hyggeligt lille grimt hus. Venner, det her, det var altså mega spændende, og jeg håber, at I vil se en episode 2 af det her. Jeg vil i hvert fald gerne spille en episode 2, så husk at abonnere for at følge med. Vi ses. Adios, amigos.